Goddag og velkommen til Musik og Synge Med her i Sognehuset. I dag, 5. maj, skal vi synge en sang, der vel hører til denne dato. Vi skal have fat i højskolesangbogen og slå op på nummer 514 og synge En Lærke Lettet, nummer 514. Og på denne dag fra Danmarks befrielse vil jeg læse et stykke fra Johannes' første brev, der handler om kærlighed. Kære brødre og søstre, lad os elske hinanden, for kærligheden kommer fra Gud. Enhver, der elsker, har Gud til far og ved, hvem han er. Enhver, der ikke elsker, kender ikke Gud, for Gud er kærlighed. Guds kærlighed blev synlig, da han sendte sin eneste søn ind i verden, for at vi kunne få nyt liv gennem ham. Kærligheden består ikke i, at vi har elsket Gud, men i, at han har elsket os. Han sendte sin søn og lod ham dø, for at vi kan få tilgivelse for det, vi har gjort forkert. Kære venner, når Gud elskede os så højt, så har vi også pligt til at elske hinanden. Der er aldrig nogen, der har set Gud, men hvis vi elsker hinanden, så er Gud i os, og hans kærlighed har nået sit mål. Vi ved, at han er i os, og vi er i ham, fordi han har givet os Helligånden. Gud har sendt sin søn til verden for at frelse den. Det har vi selv set, og derfor kan vi bekræfte det. Hvis vi står frem og siger, at Jesus er Guds søn, er Gud i os, og vi i ham. Vi forstår Guds kærlighed og tror på, at han elsker os. Og lad os sammen bede, Fader. Fader, du som er i himlen, helliget blive dit navn,
komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen.